velkommen til dig, Jonas. Og velkommen til dig, Christine, og ikke mindst alle vores dejlige lyttere. Ja, velkommen til alle sammen. I er nu tunet ind på Løbeakademiets podcast, hvor det jo selvfølgelig skal handle om løb. Så lad os da bare springe ud i dagens afsnit. I dag skal vi simpelthen snakke lidt om periodisering, sådan helt generelt af ens løbesæson. Og så dykker vi også lidt mere ned i sådan en cyklus for en måneds tid. Så det er hvad vi skal se på i dag, og jeg tænker, vi kan lige kort nævne, hvorfor det er, man vil dele det op i perioder, altså periodisering af ens løbetræning. Mm. Det synes jeg lyder som en god idé. Periodisering, det er egentlig bare, hvor du tager din løbetræning, og så opdeler du den, som Jonas også sagde, her i forskellige faser eller i perioder. Og det kan være, fordi du fx har et specifikt mål eller et fokusområde, som du gerne vil opnå. Ja. Ja, og så kan du bruge periodiseringen til ligesom at give dit løb noget struktur, og så hjælpe med at optimere din præstation. Altså igen det her, hvis du har et halvmarathon, som du gerne vil have en bestemt tid til, så kan du ligesom bruge periodiseringen til at sætte rammen om det. Jeg tror også, der er rigtig mange, når de løber, så løber man sådan lidt i øst og vest, og så har man måske rigtig mange hårde uger i streg, og så tænker man, jamen ja, så må jeg blive hurtig, og så ser man, at der sker ikke rigtig så meget. Det er jo egentlig det er med til, det er jo bare for at skabe nogle rammer, og man kan sige, at jeg bruger rigtig meget periodisering i forhold til at styre, at jeg ikke får overtrænet. Altså det sidste, man vil som løber, det er altså at blive skadet. Bare have en lille smule kant og struktur på sin træning, det gør altså underværker. Ja, men skal vi tage de fire perioder, og så bare springe ud i det? Ja, det kan vi. Jeg kan tage den første. Okay. Grundtræning, det er et term, der bliver brugt, hvor at man ligesom har fokus på at opbygge sin rugbrødsmotor, altså have god mængdetræning, tilvende sin krop til at lave god fedtforbrænding, altså det her med sin aerobe kapacitet, så vi ligesom kan løbe langt på literen. Man kan sige, at kroppen har jo en begrænset mængde energi i sig, så man kan sige, hvis vi nu kan blive bedre til at udnytte den her mængde energi, jamen så kan vi også både løbe længere, men vi kan også løbe hurtigere. Så det er altså det, vi vil i den her periode. Og man kan så sige, jamen, hvor lang skal sådan nogle perioder være? Jamen, altså det er jo lidt op til en selv, altså hvor lang tid er der til ens mål, men man kan sige, en god tommelfingerregel er et sted mellem 8 og 16 uger. Altså det er vigtigt, at vi har noget kød på de her perioder, så det nytter ikke noget, og det er også det, Christine, at vi prøver at prædike til folk i løbeklubben. Det nytter ikke noget, at man en måned før CPH-hal vælger at sige, jamen ved du hvad, jeg vil gerne løbe CPH-hal. Det kommer ikke til at ske. I hvert fald ikke optimalt. Du ender med nok med at blive skadet i processen, fordi du kan ikke nå at putte så meget træning ind på den kort tid. Så løb er faktisk, altså kan man se et år ud i fremtiden, så vil det faktisk være det bedste. Mm. Men ellers så kan man, hvis det virkelig kan presses ind, altså så kan man godt lige overleve med 8 uger rundtræning. Ja, man kan jo sige også, altså hvis man har løbet kontinuerligt, og man gerne vil deltage i CPH, og man finder ud af det en måned før, og man har løbet, så kan man jo sagtens deltage, men det er bare ikke tiden til, hvor kan optimere på ens tid. Altså, man kun har en måned til det. Der sker ikke så meget på en måned. Nej, det er rigtigt. Men der kan man sige, at den næste periode, vi kommer til at snakke om, hvis man så har en historik for at have trænet, så springer man jo bare direkte ind på den næste periode, som vi skal snakke om lige om lidt. Men lige for at runde af her, så grundtræning igen, det er opbygning af rugbrødsmotoren. Vi vil gerne have nogle lange ture. Vi vil også gerne have måske en lille smule bakkeløb, bare for at ramme en lille smule høj puls, og så ellers bare have lidt forskellige variation. Men de lange ture og øgning af antallet af kilometer, det er altså det, vi har fokus på her i grundtræningen. Mm. Næste periode, og det er den specifikke træning. Og den periode, kan man sige, varer typisk imellem de her 4-16 uger. Men igen, ikke altid så firkantet, det er også lige med, hvordan dit liv ser ud, og hvis du lige får et løb ind fra højre af, altså så må man tilrettelægge det lidt efter det. Men som udgangspunkt, 4-16 uger. Og i den her specifikke træningsfase, så er fokuset på dit mål. Så fx du skal løbe CPH half, så er det simpelthen også det, vi stiler efter, og det, du ligesom skal have på programmet. Det kan fx være, at man kører intervaller, eller kører pas, som passer til det. For eksempel, du kører tempoblokke 2x10 minutter, eller 2x20 minutter i dit halvmarathon pace, så du ligesom får trænet tempoet, du skal løbe i. Vi ser jo desværre mange, som, lad os sige, træner. Vi holder os til CPH halv. Mange, der træner til CPH halv, de går ud, og så lægger de og laver
intervaller, eller det som jeg vil kalde en tempotur, altså mine intervaller går op til 120 sekunder, og så alt over der, det bliver hastighedstilvænding, og altså det jeg vil kalde en tempotur, men det er måske til en anden snak. Men de træner til CPH-hal, og de går ud, og så løber de intervaller 5 gange 1000 meter i deres 5 km tempo. Og det er jo sådan lidt en sjov måde at træne på, at man har et mål, der hedder halvmaraton, men man træner i sit 5 km tempo. Jamen så bliver du god til at træne, og god til at løbe dit 5 km tempo. Så det er rigtig vigtigt, det som Christine siger, at altså komme ud i den her periode og få løbet nogle kilometer i dit race pace. Ja, for man kan sige, altså du bliver god til det du træner. Ja. Så hvis det er, du træner dit halvmaraton pace, så er det også det, du bliver god til, og det er det, du gerne skal være god til på race day. Lige præcis. Man kan så også sige, at når vi er i den specifikke træningsperiode, så hvorimod, hvis vi skulle sammenligne med grundtræning, der vil vi altså ikke øge vores antal af kilometer. Det er ikke det, fokus er nu, og det er derfor igen det her med periodisering giver mening. Så i grundtræning har vi fokus på at opbygge kilometer, få nogle lange ture ind, bygge vores aerobe base. Når den ligesom har, det er ligesom vores fundament, så hopper vi ind i den specifikke træning. Her begynder vi at holde antallet af kilometer lidt mere stabilt, men vi derimod har lidt mere fokus på at få løbet stærkt. Og det er altså det, vi har fokus på her. Øg farten, kan man sige. Eller tilvend kroppen til at løbe i den hastighed, vi gerne vil løbe i. Mm. Skal vi springe videre til den næste periode? Ja, det kan også være, at vi bare skulle springe den over. Nå, synes du det? Nej, den næste periode er en kort en. Det er nedtrapning. Mm. Og det ligger lidt i ordet, vil jeg sige. At man trapper ned. Den ligger omkring en uge, to, nogle gange 3 uger før ens race. Og det, der ligesom afgør, hvor lang tid den her periode den varer, er egentlig, hvilket race du skal til. Så man kan sige, hvor meget skal man trappe ned? Altså at trappe ned, det er ens ugentlige antal kilometer, så meget man løber om ugen. Hvor meget skal man trappe ned hen imod en 5 kilometer? Jeg vil argumentere for, at hvis du virkelig skal give den gas, så måske 50, altså lige halv ned af kilometer eller et eller andet. Men det behøver ikke at være over en længere periode. Altså jeg ser en 5 km nærmere som en rigtig god træning, end noget, der virkelig skal trappes ned til, og man skal lave carb-loading. Det er jo heller ikke nødvendigt overhovedet. Men 2 uger, det er hvad jeg bruger personligt til et halvmarathon. Jeg ved ikke, hvor lang tid har du din nedtrapningsperiode til et halvmarathon? Men jeg tænker faktisk også, det kunne man på, om det bliver et race-race, eller om det bliver en træning. Et race-race. Så det er en uge, halvanden uge cirka deromkring. Jeg har lidt svært ved at lige vurdere det også, fordi jeg også har både min cykling og min svømning osv., men på selve løbet, der er det omkring de der halvanden uge cirka. Der kan man sige, der må vi jo nok heller lige sende nogle kudos Kirstines vej, fordi det Kirstine også gør der, det skal I, bør man jo selvfølgelig gøre, man skal lytte efter. Hvor restitueret er jeg? Er kroppen træt og siger, okay, prøv at, jeg er stadig træt, så løber du mindre kilometer. Det er også derfor, man plejer at sige, hvis man så fjerner 20 km den første uge, eller 20% den første uge, og 20% den næste uge, og 20% den sidste uge, altså hen imod et maraton. Jamen, altså det kan godt være, at det virker for nogen, men det kan godt være, at det ikke virker for dig. Det vigtigste er bare, at man skal gerne skulle kunne mærke overskud i kroppen i den her nedtrapningsperiode. Mm. En anden ting, som du også sagde til mig, det var, at en ting, der var vigtigt, at man gjorde i sin periode, det var, at man bibeholder en lille smule fart. Kan du ikke sige lidt om det? Jo, og det er egentlig altså grunden til, at man gerne stadig vil have noget fart ind, altså have noget intensitet i ens træning, det er, at hvis du bare kun har let løb hele ugen eller 2 uger op til dit race, jamen så kan du også risikere, at din krop faktisk går lidt i dvale, og den så faktisk slet ikke er klar til at præstere på dagen. Så det er egentlig derfor, vi gerne vil have lidt tempo på, og det kunne fx være, at du i dit løbepas har indlagt 5 gange 100 meter strides, eller det er også svært, at du har 3 gange 3 minutter i det pace, som du skal race i weekenden, så din krop stadigvæk er klar, men at det ikke er en kæmpe volumen, du har intensitet. Jeg tror faktisk, jeg havde den der 3 gange 3 minutter, og man kan sige, den er jo, det er jo slet ikke hårdt. Altså at løbe 3 minutter i sit halvmarathon race pace er jo piece of cake, og det er jo også lidt det, ikke? Altså, fasen er at restituere, men vi skal jo ikke glemme det hele. Så det er super godt take lige at i hvert fald bibeholde noget af hastigheden, men vi skal ikke ud og smadre os igennem på helt hjernedøde intervaller og tempopas. Nej. Og så har vi den sidste periode. Det har vi i hvert fald. Og den tager jeg. Okay.
Det er så den sidste periode, det er, når vi har været ude at race, og vi forhåbentlig har nået den her PR, som vi gerne vil opnå, så har kroppen altså også brug for noget restitution. Og så kommer vi ind i det, jeg vil kalde en vedligeholdelsesperiode, eller en vedligeholdelsesfase. Og det er sådan lidt forskelligt, hvor lang tid den varer. Det er typisk en uge, 2 uger den varer, men det kommer også igen an på, hvad er din grundform, hvor meget belastning har din krop haft efter det her way. Så det her er altså også vigtigt, at man lige mærker efter, hvornår man er klar igen. Jeg tror her sidst, efter vi lavede Køge Halv Jernmand, der har jeg haft en lille uges tid som restitution, og så har jeg egentlig følt, at så var kroppen klar igen. Men altså, mærk efter, hvad der lige passer. Ja, for jeg skulle til at sige, jeg brugte ikke kun en uge, vil jeg sige. Det tog lidt længere tid for mig. Men restitutionstid er jo også, altså det kommer også an på igen, hvilken form er du i, hvilken alder har du, jo ældre vi bliver, jo længere restitutionstid har kroppen faktisk også. Så en på 20 år har ikke brug for lige så meget restitution som en på 50 år faktisk. Og det er lidt unfair, men altså, ja, der er noget med genetikken, eller hvad hedder det, med alderen i hvert fald. Så, ja, ja, og så er der, som vi snakkede om lige inden vi gik i gang, det her med, at hvis man har en stresset hverdag på arbejdet, og hvis man ikke spiser godt og sover dårligt, måske børnene larmer lidt og sådan noget. Der er rigtig mange faktorer, der spiller ind i forhold til lige netop at restituere. Det er også derfor, at ja, nu sidder vi og siger 1 til 2 uger, men det kan også godt være, at du har brug for 4 uger, og så tager du 4 uger. Altså det her, det er ikke støbt i granit. Det vigtige er bare, at man på en eller anden måde lytter efter, og så har en, hvad kan man sige, en overordnet plan for ens perioder og ens træning. Og ja, altså min træning, dengang du trænede mig også med et træningsprogram, det sprang jo hele tiden. Altså så kunne jeg ikke lige træne der, og så den der træning, den måtte over om lørdagen i stedet, og så skulle vi til fødselsdag. Men så rykker man det jo bare rundt. Det er sådan lidt agilt og smidigt, sådan nogle løbeprogrammer. Eller det bør de i hvert fald være. Ja, jeg er enig. Det er helt enig i. Men selvfølgelig, altså selvom du har den her vedligeholdelsesperiode, så betyder det jo ikke, altså, at du bare skal ligge på sofaen og ikke lave noget. Det betyder egentlig bare, at du så stadigvæk skal ud og løbe nogle ture, men hvor det så bare kan være lette ture, og så måske ja, med et par enkelte strides, bare lige for at få lige lidt tempo på. Ja. Så det er ikke lige, det er måske ikke lige der efter 2 uger, du er klar til at skulle ud og have en masse intervaller igen, men det er der, man må mærke efter. Man kommer stadigvæk ud og snører løbeskoene og... Ja, men der kan man jo også sige, at hvis vi skulle følge de her 4 perioder, jamen så efter din vedligeholdelsesfase, der vil du hoppe tilbage til grundtræning eller en ny omgang specifik træning. Altså det mest optimale vil jo være at have lidt grundtræning igen, lige bygge stille og roligt op i kilometer, og så hoppe ned i en specifik træning og så have et mål mere. Nogle gange er det ikke muligt. For eksempel her har jeg jo racet de sidste 5 uger i streg. Og der har jeg jo så valgt et af løbene, som jeg har sagt, det er min primære, altså mit A-løb, det er det, jeg træner efter, det er det, min tempoture har været tempomæssigt har været i, og alt det andet er, jeg giver den max effort til de her løb, om det er en 5 eller en 10'er, men jeg ved også godt, at det er ikke der, jeg nødvendigvis sætter min PR, fordi jeg har jo ikke haft træning til det. Man kan godt løbe det, man kan godt give sig 100%, og jeg har så bare ligget på et, hvad kan man sige, konstant antal kilometer. Det antal kilometer, som jeg ramte i min nedtrapningsfase, det hopper jeg bare tilbage på, og så ligger jeg bare sådan på nedtrapningsantal kilometer, eller hvad man skal sige. Og så bruger jeg selvfølgelig det her med at have en lille vedligeholdelsesperiode, og så må man jo få det til at passe sammen så godt som muligt. Det vigtige er også bare, jeg kan også godt mærke, at her efter Køge, at nu er min krop altså træt. 5 uger, 5 races på 5 uger. Puha, det er benene er ømme. Man kan godt mærke, at anklerne er trætte, og så vrikket om og sådan noget. Det er heller ikke helt det med til at gøre det bedre. Men ja, lyt efter, hvad kroppen siger, og så hvis man har rigtig mange races, så bliver det selvfølgelig lidt svært. Men så må man altså gøre sit bedste for at lave bare en eller anden plan, kan man sige. Ja, og så som du sagde nu her, altså du havde ligesom et A-race, og så lave en prioritering. Hvad er det for nogle races, der egentlig er de vigtige? Ja. Og var dit var det Køge, så var dit A-Ways, eller hvordan? Jamen det var det jo. Var det det? Det var det. Jeg er helt stolt. Vi havde jo men det var også fordi at jeg blev nødt til at have en redemption på det løb. Jeg har aldrig haft en ordentlig løbedel på et triathlon, så det
Det vil jeg altså gerne. Men det kan vi snakke om en anden dag. Det næste, vi skal snakke om, det er igen periodisering, men i stedet for sådan på overordnet plan, altså for en sæson eller hen imod et mål, som det, vi har snakket om før har været, så er det altså på en, hvad skal man sige, en månedsbasis. Mm. Hvordan kan man strukturere en løbemåned, så man sikrer fremgang, progression, og at vi sikrer bedst muligt skadesforebyggelse. Det er altså det, vi vil komme med et lille eksempel på her, eller i hvert fald snakke lidt om. Mm. Også i forhold til, hvis man nu skulle lave sit eget løbeprogram. Sådan en lille guideline til, hvis I sidder derude og gerne selv vil prøve at strukturere jeres løb. Ja, og, og måske vi lige skal sige, at skulle man tage noget med i dag, er det her nok noget af det vigtigere. Fordi ved at man har de her små perioder på i det her tilfælde 4 uger, men så sikrer vi igen altså progression, og igen, det er vigtigt for skadesforebyggelse, at vi ikke bare ligger og træsker 45 km afsted, og så bare hver uge, det er sådan forholdsvis hårdt. Jeg synes tit, jeg hører folk, at så har vi i hver uge, der er både intervaller, der er tempotur, der er lang tur med tempoblokke. Altså, rolig nu. Altså, det, der er en grund til, at løbere inden for det første år, at det er sådan noget 80% af alle løbere bliver skadet. Mm. Det er fordi, vi løber for hurtigt. Vi har for meget tempo, vi har for meget interval, og det er faktisk slet ikke det, der i sidste ende rykker os nødvendigvis. Fordi man kan sige, på en 5 km, hvis vi skulle tage udgangspunkt i, hvad Claus Hækman siger, hvad er det ikke, jeg tager mig ikke på ordet, men 88-95% eller sådan noget, hvor at forbrændingen kommer fra kulhydrater, altså aerob forbrænding. Mm. Det vil sige, løber man kortere, så giver det mening at have rigtig mange intervaller, og at du sprinter, men for os almindelige motionister, er det jo vigtigt, at vi kommer ud og løber langsomt og lange ture. Det ser vi bare sjældent, så det er også det, vi prøver at prædike lidt i dag. Men i hvert fald, 4 ugers periodisering. Den første uge, det er altså en uge, hvor at, hvis vi bare skal have et konkret eksempel, så har vi en intervaltur, vi har en kort rulletur, og vi har en lang tur. Bare lige for at holde det simpelt, har vi bare de tre. I den første uge, der vil vi altså øge vores antal af kilometer, og de kilometer, der kommer til, vil jeg lægge på den lange tur. Næste uge, uge 2, det er igen, hvor vi øger antallet af kilometer, der vil jeg fordele lidt igen ud på den lange tur, og en lille smule ud på den korte jogtur. Så vi har igen intervaller, en lidt længere jogtur og en lang tur i weekenden. Den tredje uge, der øger vi for tredje gang i streg de ugentlige antal kilometer, og nogle af de her kilometer vil så nu blive lagt ind på en tempotur, som vi også snakkede om før, at vi skulle have noget i vores race pace. Vores intervaller, dem halverer vi for at kompensere en lille smule for, at vi lægger en tempotur ind, altså igen det her med 80-20, så vi ikke løber for hurtigt i den her uge. Igen, det er meget vigtigt, at vi ikke både øger kilometer og tempo, så derfor så nokker vi en lille smule tilbage på intervallen. Så løb vi 10 intervaller før, men så løber vi kun 5 intervaller i den her uge. Igen, vi har så intervaller, vi har en tempotur, det vil igen, hvis man kun skal løbe 3 gange, så vil den korte jogtur jo få lidt flere kilometer og blive til en tempotur, og vi vil så have en lang tur i weekenden så også. Så igen, man kan se, her der er belastningen altså lidt hårdere. Det resulterer så også i, at vi i uge 4 så bliver nødt til at have en restitutionsuge. Vi hopper tilbage til det antal kilometer, vi løb i uge 2, for at sikre, at vi har en progression. Så fjerner vi alle intervallerne, for at sikre, at belastningen er lav, og kroppen den bare kan restituere. Og så starter vi altså bare forfra med den her cyklus med at øge antallet kilometer i uge 1. Uge 2, uge 3 kommer der en tempotur til, og så restitution igen. Så det er altså 4 ugers periodisering. Så det, Jonas lige kom ind på nu her, altså det er selvfølgelig en måde at gøre det på, og der er rigtig mange forskellige måder, man kan gøre det på. Man kan også have 3 hårde uger og en let uge. Og der, jeg har også set nogen, der kører helt op til sådan 9 hårde uger, og så en til hvor den 10. uge er en let uge. Men altså, igen, så skal man tage udgangspunkt i, hvor man selv er henad på sin løberejse, og hvad der lige passer til ens livssituation. Fordi, altså ligesom med løb, så er der altså ikke rigtig noget, der hedder one size fits all. Jo, man kan måske godt bruge det, men vi ved også godt alle sammen, at en kjole, der er one size, altså den sidder bare ikke helt godt. Det gør den altså ikke, og det er det samme med løbeprogram. Altså, hvordan skulle jeg nogensinde vide, at en kjole i one size ikke sidder godt? Men hvis du nu så fik et par bukser i one size, altså, det ville du også sidde sådan lidt med. Hvad er det for noget? Jamen, det er helt rigtigt. Jeg tror også bare, at det, jeg prøver at lægge rigtig meget vægt på, også i hvert fald her i podcasten, også generelt, når jeg snakker med folk, det er, vær nu det hellere lidt længere tid om det.
end at gå ud. Altså når vi ikke er eliteløber, så behøver man ikke at ligge på grænsen hele tiden. Altså virkelig og virkelig at teste kilometer af og virkelig ligge lige på skadet eller ikke skadet. Der kan vi godt være et halvt år længere tid om det. Så hellere sætte et mål langt ud i fremtiden, være lidt længere tid om det, bygge nogle rolige cykluser op. Altså man kan også have, lad os sige, 4 bløde uger og 1 hård uge. Altså man skal finde ud af, hvad er godt for en selv. Og der er også bare nogle i klubben, som for eksempel har glasben. De skal bare løbe et intervalpas nærmest, så har de en eller anden skade. Så mærk efter, det er nok det vigtigste. Ja, fordi man kan sige, hvis man først kommer derhen til, hvor man egentlig bliver skadet, og man bliver sat ud af spillet, så er det jo først, altså, så får man jo ikke løbet, så kommer man ikke afsted, og det er jo det, vi allerhelst vil undgå, fordi så kan det godt være, at du har haft måske et halvt år, der har været virkelig godt. God træning. Været, ja, og god træning, fremskridt, men hvis du så bliver sat ud af spillet måske 2-3 måneder, så kan du begynde igen derfra, jo, og så er der rigtig lang tid, hvor du ikke har kunne opnå og forbedre din form, og måske ikke har kunne deltage i de races, som du egentlig har trænet hen imod, så det er virkelig at mærke efter, og altid, altså det er heller ikke altid til kun at mærke efter, fordi nogle gange kan skaden bare godt komme lige, sådan, hvor du bare siger, klips. Ud for højre af. Men hvis du så kigger tilbage på, hvordan du har trænet, så kan man måske godt se, jeg har måske trænet lige på grænsen, at det måske kunne jeg godt have set det komme, hvis jeg lige havde løbet lidt for stærkt, lidt for mange gange i streg og sådan noget. Ja. Og det er jo, og vi siger det kun, fordi vi tit hører, altså hver gang jeg står på startstregen til et løb, selvfølgelig har alle undskyldninger for en eller anden grund, så at man ikke, altså hvis man ikke lever op til det, man har sagt, jamen så har man altid en undskyldning. Men ofte så er folk, jamen jeg har også lige været skadet. Mm. Jamen jeg har også lige det der med knæet. Jamen jeg har også lige ondt i der og der. Altså, ja, så det er nok bare det, vi vil sige. Ja, så jeg og lige tror, for at passe lidt på jer også, så I forhåbentlig undgår at blive skadet. Lige præcis. Ja. Så for at give en kort opsummering af det hele, vi har snakket om i dag, så er det lidt, at vi har den generelle periodisering med grundtræning, hvor fokus er aerob, kapacitet, lange ture, opbygning af kilometer. Så har vi noget specifik træning, hvor vi holder lidt igen med kilometer, men vi har mere fokus på hastighedstilvænding i vores race pace. Så har vi noget nedtrapning mellem 1-3 uger hen imod dit mål, sikrer kroppen er ready to go. Vedligeholdelse, hvor vi ligesom har en periode, hvor vi lige skal restituere og komme tilbage igen fra det her løb. Der har jeg faktisk lige en indskydelse. Må jeg komme med den nu? Det må du gerne. Og det er i forhold til den her vedligeholdelsesperiode, fordi altså grunden til, at den også er så vigtig, det er, fordi hvis du begynder for tidligt, før kroppen egentlig er klar til det, så er det, at du nedbryder kroppen i stedet for, og så kommer du altså heller ingen vegne. Så derfor er den virkelig vigtig, den her periode, selvom det godt kan føles, som om du er klar, så lige tag lige at mærke ordentligt efter. Og hvis man nu også tog det sådan helt objektivt, altså hvis du nu har racet, og du føler dig klar allerede en dag efter, så tænker jeg ikke, at du egentlig er det. Nej, men også bare 4 dage efter. Altså jeg plejer også at sige, at føler man sig klar til at skulle ud og løbe, og løbe stærkt igen, men så lægge en dag eller to oveni. Det, det samme gør jeg også, når jeg er syg. Føler jeg, nu er jeg rask, men tager lige en dag mere. Ja. Bare for at være på den sikre side. Det var godt, ja. Men så gik vi videre og snakkede om 4 ugers periodisering, hvor vi gav et eksempel på, hvordan man kunne træne. Jeg skal lige sige her til sidst, det eksempel, vi gav, hvor vi sagde, at nu øger vi antallet af kilometer, det var selvfølgelig et eksempel i grundtræningsfasen, fordi igen, i specifik træning, jamen, der vil vi jo så ikke øge antallet af kilometer, der vil vi måske bare hellere holde det lidt konstant, men konceptet er det samme. Så har vi bare 2 lette uger, har vi en hård uge, og så har vi en ultralet uge. Så det er også bare lige vigtigt. Jeg havde så også lige en indskydelse her til sidst, kan jeg så se. Det var mere det, jeg mente, så det er afhængigt af, hvilken periode man er i. Yeah. Så det snakkede vi om. Og så kan du løfte sløret lidt for det næste afsnit, vi skal snakke om. Ja, det kan jeg sagtens. Og det er faktisk et emne, som er meget aktuelt lige nu. Det er nemlig løb i sommervarmen, og så i forhold til noget motivation og det mentale aspekt af at skulle ud og løbe i den her varme. Og ja, ideen udspringer selvfølgelig af varmen, vi har nu, og at jeg selv har oplevet lidt det her med motivationen og det mentale aspekt i forhold til at komme ud. Jeg synes virkelig, det har været sværere at holde mine intervaller i det pace, jeg egentlig har skulle løbe i. Så det tænker jeg lidt, at vi skal snakke om næste gang, hvor vi prøver at give nogle gode råd til, hvordan du kan gribe sommervarmen an. Og, ja. Både på den ene og den anden måde. Ja. Så det bliver spændende, fordi det har jeg også modtaget en del besked om, faktisk. Også i forhold til det med væske og alle sådan ting. Men det tager vi til næste gang. Det kan I stay tuned for. Så tusind tak, fordi I lyttede med.
i det her lille afsnit om periodisering. Og så ses vi bare i næste afsnit til en snak om sommervarme. Det gør vi i hvert fald.